Ja, hej. Mit navn er Uffe Boesen. Det her, det er jo så et modlysbillede, som jeg har taget på Ærø ved Ærøs Købing. Og der var et særligt lys, og her er kontrasten jo ekstrem. Det vil sige, at jeg arbejder med de lyse farver i baggrunden, de varme. Så man kan sige, der hvor det er mest kontrastfyldt, det er også der, det er lysest. Så man kan sige, det er det spændingsfelt, jeg ligesom bestræber mig på at ligesom vise og illustrere med den her akvarel, samt spejlingen og det der særlige lys, der var den dag og sådan forårsdag i marts måned 2017. Det er så det færdige resultat. Tak fordi du kiggede med. På min hjemmeside uffeboesen.dk kan du finde flere akvareller og videoer og den slags og kurser. Tak.